AB. 1885. Aalborg. 95, 99 og 08. Men det startede faktisk som kajklub. Jeg tror faktisk, det gik en 3-4 år efter, at den var startet som kajklub, inden at fodbold kom på programmet. Nu spiller jeg tilbage til i 70'erne, og selvom det professionelle fodbold, det var startet dengang, så havde vi jo kun fodbold som bibeskæftigelse. Vi havde vores arbejde ved siden af. Og AaB bliver først fuldtidsprofessionel fra 98. Der er nogen, der tror, at vi har været det i mange flere år, men det har faktisk ikke, så det er en 10-11 år siden. Så det har udviklet sig næsten fra sort til hvidt. Ja. Altså, der er en verden til forskel på det, jeg var en del af, altså det, der sker i dag. Det er jo noget af det, alle danske klubber de gerne vil. Og det er der flere grunde til. Den ene det er jo, at der er penge i det, der er økonomi i det, hvis man klarer sig et stykke af vejen i hvert fald. For eksempel Champions League. Og så er der noget andet, det er image. Det er godt for klubben. Alle, der rejser meget, de ved, at hvis man kommer rundt i Europa, eller for den sags skyld hele verden, så er der mange, der i dag ved, at Aalborg, det er dem, der spiller Champions League, og man ved, hvor Aalborg det ligger henne. Så for dansk fodbold, og ikke mindst for AaB, så er det rigtig godt at komme ud og spille internationalt. Jamen, det var en kæmpe skuffelse. Vi irriterer på os selv over, at vi røg ud så tidligt. Men der kan vi egentlig sige, at det, man kan gøre noget ved, det er det, der sker i dag, og det, der sker i morgen. Det, der skete for 14 dage siden, det er vi nødt til at sige, det er glemt. Vi kan måske lære en lille smule af det, men ellers kan vi ikke bruge det til noget som helst. Det var en fiasko for os. Vi havde håbet på, at vi igen skulle have succes i Europa, men sådan skulle det ikke være den her gang. Og så må vi vente til næste gang, det sker. Jamen, jeg synes jo, at vores trup den ser rigtig god ud. Vi har jo haft lidt skade og nogen, der har været væk lang tid, som skal bruge stadigvæk lidt tid for at komme i deres bedste form. Når vores trup den er klar, det er lige før den er uden skade, og det er kun Kent Emil, der er uden for nu, så er jeg sikker på, at så har vi en trup, som kan matche alle hold i Danmark. Ja, det er vel fordi, han er cheftræner. Det skal man jo egentlig spørge ham efter, men jeg ved, at han gerne vil være cheftræner, og det kunne han så ikke blive i den her klub. Og så er en klub, der har spurgt ham, og det har han så sagt ja til. Mm-hmm. På den korte bane, så gør Paul Andreasen, og derfor ved vi, at dermed ved vi, at fagligt og trænermæssigt, der går vi ikke nedad. Og så leder vi efter en længere og mere permanent løsning, og hvornår den er, det ved jeg ikke. Det kan være det om 14 dage, det kan være det i 10 uger. Nej, egentlig ikke. Altså, vi savner dem som personer.
Men inde på banen, der har vi Havertz og Sjanko i fuld vigør nu. Og jeg er sikker på, at de kommer til at løfte arven, sådan at vores hold det kommer til at se lige så godt ud. Men det er to gamle OB-drenge, så på den personlige del, så er selvfølgelig træls, de rejst. Men så er det den branche her, det er goddag og farvel hele tiden. Der er ingen tvivl om, at han vil blive savnet. Han er jo en fantastisk positiv fyr at arbejde med, og ja, der går ikke en dag, uden hvor han hænger med hovedet. Så det humør, han ligesom tilføjer, det smitter af på alle, og det vil selvfølgelig blive savnet. Men omvendt så har vi også en kompetent, meget kompetent mand i Poul Erik Andresen, som kan gå ind og tage over nu her, indtil der er fundet en afløser. Personligt i hvert fald, så holder jeg lidt midt i landet. Det har jeg egentlig gjort før. Ellers vil jeg sige, at jeg mangler i hvert fald noget humør. Han har altid haft et fantastisk humør, når han kom og sørger for at spille øde 100%, men altså, det tror ikke, det bliver noget problem. Det er da ikke sikkert, hvor mange der skal ind over til. Før Midtjylland, så har de fått en god træner med alltså god fotbollskunskap och alltså god energi och han som person var väldigt positiv och så jag tror jag har fått mycket energi i klubben och som sagt han är en god tränare. Ja, det är väl inte till vår fördel nu känner han HB riktigt riktigt gott, så han kunde vara starka och svaga sidor, så jag vill säga att det är fordel Midtjylland, når vi skal møte de. Altså, selvfølgelig vil jeg miste en stor personlighed, som jeg sagde tidligere i en mand med sådan en livsglæde og svær erstat. Men alle, som kender fodboldbranchen, er jo klar over, at sådan nogle ting sker, og folk kommer, folk går, og sådan er det må man forholde sig til. Ja, som ikke. Det er et svært spørgsmål, synes jeg. Det er jo klart, at vi mister en humørspreder. Men han har ikke en stor chance for at komme til Midtjylland, og det er under ham den chance. Nej, nu har ikke jeg været her så længe, men i den lille tid, han var her, når jeg var her, så var han en person med humør og bringte humør til gruppen, så det mangler vi også, jeg føler lidt i nu. Ja, det var selvfølgelig skuffende. Vi havde sat næsen op efter at skulle videre i hvert fald, og så måtte vi så tage den næste modstander, men sådan blev det desværre ikke. Nogle gange rammer man ikke dagen, det gjorde vi så ikke i to kampe i træk der. Og sådan kan det gå nogle gange, og det var selvfølgelig ikke en del af planen. Jamen, det er klart, det var en kæmpe skuffelse, da det skete, men altså, jeg synes ikke, der er kommet noget positivt ud af det. Vi havde en snak efterfølgende, og fandt ud af, at der var en masse ting, vi skulle ændre, for at vi kan præstere noget bedre. Og det synes jeg i hvert fald, at man har set, at blive bedre de seneste kampe, og det er noget, vi fortsætter med. Selvfølgelig, det var en liten, det var en stor skuffelse at ryke ud af Europacupen så tidlig. Samtidig får vi koncentreret os mere om ligaen, men jeg skulle gerne have med i Europacupen og måske en gruppespil også, men vi gør en god sæson, og så er vi måske med næste år igen. Jamen, altså, de fleste de havde drømt om at skulle spille Europa. Vi havde også større forventninger og regnet med, at vi skulle nå længere, end vi gjorde. Men nu er vi røget ud, og nu kan vi fokusere 100% på pokalen og på ligaen, og så er det det, der bliver vores mål. Jamen, det er klart. Alle klubber vil gerne spille europæisk, og det vil OB også. Så det var da en grej regning, kan man sige. Men det er der ikke noget at gøre ved nu. Hvad har det betydet for klubben? Altså, det er jo selvfølgelig betydende del, at vi ikke spiller ikke europæiske kampe mere. Vi fyrer glip af nogle millioner, det siger sig selv. Vi er ikke med der, hvor det er sjovt. Omvendt så giver det os mulighed for at træne noget mere sammen, for at restituere ordentligt, og så have flere kræfter til når vi skal spille satsliga. Nej, selvfølgelig. Det er skidt at komme ud af UEFA-cupen, men nu har vi kun ligaen og pokalturneringen ind og koncentrere os om, så vi får gjøre det godt i de to turneringene, så er det okay.
Nu er Rilsk og Argo også smuttet. Hvad har det betydning for jer? Jamen, det er klart, det er to rigtig gode spillere, som har forladt os, som har været i klubben rigtig lang tid, og som kendte klubben ud af. Nu er der så kommet nye personer, som er gået ind og taget over og gjort det rigtig, rigtig godt. Det er selvfølgelig ærligt, vi har sagt farvel til dem, men personer for dem har selvfølgelig været en oplevelse, som kommer til udlandet. Og der er helt sikkert nogle andre, der kommer til at tage over. Ja, det är två goda spelare och som har spelat väldigt många kamper och Argo som var skipper förra året och Risgård var en god mittbanespelare som gjorde mycket mål, va? Så att, det är klart att det var två goda spelare, men de är väck nu och vi har fått in goda spelare här, så att sån är fotbollen, så att det är helt okej. Selvfølgelig, det var en liten, det var en stor skuffelse å ryke ut av Europacupen så tidlig. Samtidig får vi konsentrert oss mer om ligaen, men jeg skulle gjerne vært med i Europacupen og Moskva igjen i gruppespill også, men vi får gjøre en god sesong, og så er vi Moskva med neste år igjen. Altså, Risk og Argo, det har vært stort tab, det har vært maskinrum inn på midtbanen. Selvfølgelig har det vært stort tab, men jeg føler, vi har fået en god start på sæsonen, og og 3 point med Sønderjysk i morgen, så er vi godt med i kampen, og jeg føler, at forstærkninger med Lulutjanko, en god defensiv midtbane, spiller god med bolden, god teknisk, god frem af banen, Rasmus Fyrst, der arbejder stenhårdt, så jeg føler ikke, at vi er svækket på, altså på nogle punkter endnu. Jeg tror, guldrømme har man vel altid, men jeg tror også, man skal være realistiske. Jeg tror, at det der er målet nu, det må være en top 4, ikke? Og måske en lave kop op og få medalje. Det må være det, der er målet. Det er vel, det har man vel altid, så at sige, men det er vel en top 4-placering, som vi sigter på. Sen kan man altid drømme videre, så at sige, men det er ändå en top 4, som er mer realistisk. Alle ønsker å vinne gull, men jeg vil si medalje er vel en målsetning, så vi fortsetter å vinne kamper, så får vi se hvor høyt opp vi kommer på tabellen. Nei, om gull, det er litt svært. Det er det de fleste klubber gerne vil. Altså, selvfølgelig vil man gerne vinne mesterskaber, men vi har en målsetning i klubben, hvor vi snakker om top 4, og det er det, vi går ud fra lige pt. Nej, det ved jeg ikke, om man kan sige. Nu er turneringen stadig rimelig tidligt. Det er tidligt på sæsonen, så nej, det er vi tager en kamp ad gangen, så må vi tage det, som det kommer. Nej, det, jeg vil sige, at de er større. Altså, vi har opsat nogle mål, som vi prøver at realisere. Og når vi så når hen ad sæsonen, så må vi se, hvor realistiske de mål er. Og så må vi tage den derfra. Så vi får se. Vi har hatt en ok start, så får vi fortsatt med det, så er det mulig, men det er noe lenge igjen. Jamen, det må jo helt sikkert være de Champions League-kamp, vi spillede sidste år. Som selvfølgelig altid er noget specielt at spille Champions League, så det er helt klart været det fedeste. Ja, det var jo, når vi tog guld selvfølgelig, altså det guldåret, og sen selvfølgelig når vi kvalificerede os til Champions League, va, det var fantastiske kamper som vi hade i Champions League, va? Så det är väl de två tingen, guldet med AB och Champions League. Bästa upplevelse. Självklart var det skönt att vara med och spela mot Deportivo i Europacupen i februari, mars i förra säsong, och det var en fin upplevelse. Självklart pokalfinalen mot FCK också, även om vi tappade den, var också en fin upplevelse, så jeg føler at jeg har opplevd mye på kort tid i jobbet, og bare håper at det blir bedre og bedre. Nå er jeg måske ikke en af dem, der har oplevet så meget, men jeg var med på Old Trafford. Det var en stor oplevelse, også selvom jeg ikke spillede. Men det må nok være det største, der er sket i jobbet. Og det var helt klart, da vi vandt guld og kørte i dobbeltdækker igennem byen, alle de mennesker, som hyldede os. Og selvfølgelig også at spille Champions League.
den værste. Det må sige, at min største skuffelse, det har nok været den i Sarajevo. Men som jeg sagde tidligere, selv de ting, som det her var nok den største skuffelse, så synes jeg stadigvæk, at man lærer nogle ting af de kampe. Så skuffelsen var selvfølgelig at ryge ud af Euroleague. Ja, det er noget, var noget, når vi rykte ud her nu mot Sarajevo i Euroleague. Det er noget det værste, faktisk. Ja, værste er vel... Ja, vi gikk en del kamper uten seier på slutten av ligaen i fjor, og det var litt skrittet. Og selvfølgelig personlig så har jeg vært utsatt for litt skader, og det er ikke så bra. Så jeg får håpe at det blir bedre fremover. Det verste, det er tit og ofte, når man er skadet, ikke? Men for nylig så har det nok været, vores eksil i UEFA kommer. Ja, det var helt klart, da vi tabte i Sarajevo, det er der ingen tvivl. Ja, det är ju lång tid tillbaka nu. Det är lite mer än ett halvår sedan, men det är ju så när man får ett erbjudande som jag fick det här i HB, så syntes jag det var riktigt gott, en god möjlighet att få komma till en god klubb, och det var inte så intressant vem som var här innan, utan nu var det jag som startade och fick arbeta samman med alla, och jag har haft en god tid tillsammans med honom.